I sidste episode. Shit! Der gjorde ingenting! Nej, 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 nej. Du kan fucking lære det. Politiet kører hen med mig. Bandekrig, bandekrig. Det er bandekrig, bandekrig. Det er bandekrig, bandekrig. Det er bandekrig, bandekrig. Jeg bliver stoppet af politiet lige om lidt. Nej, nu er der to politibiler herinde. Pis. Pis! Åh oh, ja. Betjenten har lige snakket med mig. Ja, jeg sidder bare lige i kommentaren her, så vil jeg bare lige give dig et... bare lige tjekke, at alt er i orden. Så har du noget i det? Jeg må se på dig en gang. Ja, selvfølgelig. Værsgo. Jamen, jo tak da. Jo tak da. Ja. Det ser fint ud, der er bilkort del. Det ser ja, det selv fint ud. Ja, det skulle det gerne du, i hvert fald. Det er altid en ting. Jeg har lige fået det opdateret her i sidste uge. Jamen, det var dejligt, at du fik det opdateret, fordi det, ja. Det ser i hvert fald fint ud nu. Jamen, det er så godt. Så alt ser ud til at være roligt. Ja, det er jeg glad for. Så du må da have en fortsat god dag her. Jo, tak og lige mod. Jamen, mange tak for det der. For helvede, du har ikke meningen. Hvad sagde de til dig? Det var bare et rutinetjek. Altså Kasper, jeg sidder og kaster snibbold på bilen. Jeg lægger ikke mærke til, at han tager gunnen frem, fordi jeg ikke har flere snibbold. Som politibil, mand. Ej, nej, nej. Hvad skete der med min rode? Sagde politimanden det? Yes. Nej, hvor godt, mand! Jeg kan bare stille og roligt derfra der. Eller lige hurtigt i starten, men altså... Så bliver du bare stoppet af en anden betjent, og så er det bare en rutine. Ja, åh, fuck, jeg var heldig der. Jeg tænkte, haha, det er sjovt at kaste snebold på politibilen. Nej! Ja, jeg havde ikke set, der sad en derinde, så det var første gang, du skød, så kiggede jeg, hov, der sidder sgu også en derinde. Ej, det var godt, mand. Steffen, du er heldig. Nej, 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 nej. Der slap du lige billigt fra et drive-by shooting. Ja, men jeg kan så lige sige, at det var ikke meningen. Skal du prøve igen? Var han inde på politistationen? Han sad i bilen. Nej, gjorde han! Du skød lige forbi hans hoved. Nej, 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 nej! Jeg troede han var... Mit headshot. Nej, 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 nej! Så han havde heller ikke set, at jeg kastede snibbold på bilen. Nej, jeg tror, han var AFK, og så ser han bare lige ruden, den splinter, da han kigger på skærmen igen. Og tænkte på, at han bare kigger tilbage, og så er han død ved headshot. Fuck, hvor er du sød, Steffen. Hvorfor? Må lige høre. Så er du bare væk. Og jeg sidder bare, nej, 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 nej. Det gjorde jeg bare ikke, det. Vi skal med i en video, det der, Steffen. Ja, eller... Det var det sgu nødt til. Du skal lige starte den inden introen der, så bare lige... Og så kommer der bare din sang. Bandekrig, bandekrig. Den ender blindt. Ja, det fandt jeg ud af. Den her, den ender blindt. Må du have noget, en idé om noget, vi kan lave? Vi kan skyde på politiet. Du kan gå op og lave noget styre. Du kan slikke min røv, eller sutte min røv, eller hvad du siger. Du kan sutte min røv, kan du, eller sådan noget. Nå ja. Man gik i first person, Steffen. Hvad skal jeg se? Nej. Du kigger op mig. Hvor helvede. Hjælp, politi, hjælp! De kommer lige efter dig. Nej, det gør jeg ikke. Det er copbait, det der. Steffen, det ved du godt. Nu kommer de. Og jeg har ikke sæl på. Det kan de heldigvis ikke se. For helvede, Kasper. Du er så nederen, du er. Hvad nu? Ja, så sætter du dig bare ned. Hjælp, politi! Det er sådan en hardcore drive-by, vi skal til at lave med snebold. Ikke godt? Kæft, den snedbold, den ramte hårdt. Der var vist en sten i den snedbold.
Det minder om den gang i folkeskolen, jeg fik en snebold med en sten i hovedet af en krasen lille pige. Jeg kan huske den gang, vi fik dig til at spise en sådan en, hvad det er, lillebror, sådan en, der lå inde i busken. Mark, kan du tilfældigvis lige huske det? Det var sammen med Jesper og Mathias, og var det ikke? Eller hvad? Jo. Jeg spiste den faktisk næsten frivilligt. Jamen, vi skulle ikke selv at spise den. Det var jo ikke pakket ud. Nej, det var sgu da helt ny. Jamen, vi vidste ikke, hvor lang tid den havde ligget derinde i hækken. Det fandt jeg så ud af, at den har været der rimelig længe. Fordi jeg samlede lidt ammunition ind på drive-by shooting. Skid. Tror det er en NPC? Hvad har I gange, Steffen? Den måde, du kastede på, Kasper. Kasper, han kører lige forbi en politimand og kaster en snebold efter ham. Den måde, du kastede på, Kasper. Nej, jeg tænkte bare, hvis det var, han ikke var en NPC. Nu kunne vi jo ikke vide. Du kører bare lige hen forbi ham og kaster en snebold. Ja, kaster en meter ved siden af. Så kommer der bare en arm. Jeg kan slet ikke stoppe nu. Åh, jeg er vild med dit move, Steffen. Og pebernubber. Tag en snibbold. Tag en skud i dit dumme pansesvin. Og så kører jeg. Hej. Det var fuld gas. Den der lille Mustang der, den fik bare bundgas. Nej, det var Ferrari'en, der kørte det. Ja. Ja. Fuck, man, jeg var sgu da død, hvis det var her. Han har opdaget det. Ja, nu vær med at lave ulykker. Vi kan have mere problemer med politiet, end vi har i for. Har jeg problemer med politiet? Der kommer den fucking stolpe hele tiden. Det er sådan skyld. Gjorde det igen. Nej, det, For helvede, mand. Nej, Kasper! Hvad skal vi? Gjorde det fandme igen, mand. Jeg kaster snebold ind ad døren på politistationen, så skyder jeg bare tre skud lige pludselig. Nej. Nå, Steffen. Hvad så, Martin? Jeg har lige skudt efter den politibil to gange. Men det var ikke med den vilje. Politibiller? Nej, det var ikke med den vilje. Jeg ville skyde en snebold. Og så satte du din vandpistol frem i stedet. Nej. Det var ikke sådan, det var. Det var bare en, en snebold med sten i. Kom, lad os lave drive-by shooting, hva' Steffen? Det er du jo kæmpe fedt af. Jesper, kør! Det er ikke særlig godt drive-by shooting, det der. Det er fucking hardcore. Kan jeg hjælpe jer? Nej, vi er kommet for at kigge, bare lige snakke lidt med homies og se, hvad der sker rundt på byen. Jeg vil købe en af de der trans arm. Hvem kalder du for trans? Hvad er det for noget? Trans arm. Det er den mobil, der hedder trans arm. Nå, det er en trans. Yes. Det er en Pontiac trans arm. Kan du ikke lige køre her en samlet bil for hende, ikke, Kasper? Det er politiet. Hey, hvad skal vi nu stoppes for? Hvad så, politi? Jeg tror ikke, han kan høre mig. Rul lige vinduet ned, makker. Jeg ruller videoen ned nu. Sådan. Goddag, det her. Goddag. Det er horn, de har i den bil her. Det var ikke lige helt lovligt, var det? Var det ikke bare radioen? Det er min kammerat, der spiller høj musik. Han elsker jul. Okay. Kan de ikke lige prøve at lige at dyt for mig en gang? Jo, selvfølgelig. Jeg må gerne lige trykke på det horn her. Men hornet virker slet ikke i den bil. Okay, så det virker slet ikke? Nej, du må gerne kalde den til syn. Det trænger den til. Hornet har sat sig fast. Jamen, hvad er det også for en uvending, de lavede derovre? Ja, der er ingen dobbelt optrukken linje, så uvending ikke er forbudt. Nej, det er så bare lidt mærkeligt. Nå, men det er fordi, jeg skulle have været til højre, men mine kammerater kan ikke forskelle på højre og venstre. Yes. Jamen, jeg kommer lige om til dig her en gang. Okay, har det lige noget i det? Jeg kan lige måske se. Altså, jeg kunne jo sådan set skrive dem en bøde for det horn der, jo. Ja, det ved jeg godt. Det er jo lovligt, hvor hornet ikke virker.
Ja, lige præcis. Men jeg er ikke godt humør, så jeg synes, de skal køre ind til, til et værksted, for det horn der fikset, så ser jeg bort fra det. Det vil jeg gøre her, herr politimand. Det lyder som en rigtig god idé. Det var godt. Så lader jeg dem slippe med en advarsel den her gang. Tak skal du have, politiet, uden ram, mand. Yes, så må de køre forsigtigt. Det skal jeg prøve, det er glat. Jeg skal nok slå ham. Jeg skal nok slå ham, hvis han kører for hurtigt. God jul. God jul. Glædelig jul. Skal altid bare sige lort, det ikke virker. Det er min... Så starter vi med at gælde. For helvede. Kasper. Jeg kan godt, han ikke følger med. Ja, nej, kan du godt komme og hente mig igen? Du kan godt komme og hente mig igen. Hvad lavede du? Du kørte jo ind i noget. Har du ikke sel på? Jeg så heller ikke, du røg ud. Jeg har aldrig sel på, Kasper. Jeg er på vejen. Lige her. Flytter, mand. Jeg er travlt. Jeg skal væk fra den politi. Flytter, kid. Nikolaj, hvad får jeg, hvis jeg tager selen af i 20 sekunder? Und i hovedet. Ja. Når du dør næsten aldrig, jeg er til selen af. Altså, hvis Kasper havde begyndt at køre lidt dårligt igen, så kunne jeg godt få noget. Lige nu der kører han jo godt. Det kan vi gøre noget ved dig. Oh shit. Sel på. Hvor er der sgu da også en mekaniker på? Nej. Velkommen til vores radio. Hej, hej igen. Jack, nu skal du huske ikke at kaste snibbolde på politiet. Jeg kaster ikke snibbold på politiet, det har jeg aldrig gjort nu. Der er den mekaniker lige der. Hej, den mekaniker! Hey, bro. Hvad laver du? Hvad så? Hvorfor står politiet og kigger ind i din bæks? Det ved jeg ikke. Jeg har spurgt dem, men de gider ikke svare mig. Han siger bare, at han har lov til at stå der, og det... Han skal tjekke efter sådan nogen som mig. Det er sådan, at du ikke sælger noget sort. Du må ikke sælge noget sort, tror jeg. Ja, yeah, ja. Jeg tror, det er derfor, han holder det. Kan du huske alt, hvad jeg har købt, da det er købt sort? Bare politiet ikke hører det. Bare roligt, politiet hører ikke, at du har solgt alting til mig sort. Shhh. Vel, politi, du har ikke hørt det. Jeg er ikke din lille rotte. Hvad sagde du? Jeg siger ikke noget. Det er min mate, der siger noget til dig. Ah. Der er i hvert fald nogen, der sagde noget. Og ja, det er ikke mig. Det er ikke mig. Jeg siger ingenting. Ja, det er en derinde. En derinde. Hallo? Her? Så får jeg bare skylden for det, mand. For helvede. Må jeg høre ham den sidste? Hallo? Her? Hallo? Hvad var det, der kaldte mig en lille rotte? Jeg kan bare se frem. Jeg troede, du havde ham, der blev kaldt en rotte. Jeg sagde, jeg var ikke hans rotte. Hvis jeg ikke ser det frem, jeg skal nok finde ud af, hvem det er. Fordi jeg skal bare stoppe med at sige det, for jeg skal nok. Må jeg sige det igen? Jeg sagde til dig. At det var ikke dig, der var rotte. Jeg sagde, jeg var ikke din rotte. Nej, det sagde du ikke. Jo, det gjorde jeg altså. Kom herover til politibilen en gang snakket... Ja, det skal jeg nok, fordi jeg er helt ren. Vi snakkede om og ikke at lave sorte aftaler ind på værkstedet. Hvorfor så fint i tøjet, min ven? Du sagde din lille rotte, så må jeg se noget idé på dig. Nej. Ja, du må gerne se mit idé. Værsgo, min ven. Ja, dig. Det er fordi, jeg kan godt lide at være fint i tøjet. Jeg sagde, jeg var ikke din lille rotte. Bare for at jeg sagde, okay, du er fri til at gå, Shaik. Undskyld anklagerne, undskyld. Ja, det er fint nok, men du skal bare huske det næste snebold, jeg kaster, den tisser jeg på. Det er ikke lovligt, er det det, betjent? Det kan jeg jo ikke sige noget til. Nå, okay, Shaik, bare kom med dit gule sne.